det er ikke noget med, at ham og jeg, vi skal være sammen og lave alle mulige andre ting. Nej, det er det ikke. Prøv at se her, nu tager jeg den her. Og den er måske 8 meter lang, den der snor, ikke? Ikke, at vi ikke kan sige hej og godmorgen, det kan vi jo godt. Så smider jeg den, og så træder jeg på den, og så lader jeg ham egentlig være. Så lader jeg hunden være hunden. Og lader ham gå på toilettet og ordne de ting, han skal. Så jeg har besluttet mig for, at ved du hvad, 8 meter hele vejen rundt om mig, skat. Der kan du tisse og prutte, hvis det er vigtigt, ikke? Så spiser han en lille græs. Det her, det er en voksen hund. Eller næsten voksen. Han er 11 måneder gammel, ikke? Men med valpe, der er det fuldstændig det samme. Du skal ikke gå en tur med din valp. Og det gælder lige fra den er 8 uger gammel. Og især det også med Vilma, hvis I kigger på de videoer.